Han er blevet lidt skadet af det der brændsår. Digitale medier i skolen er et stort tema på uddannelsesdagen i Rudersdal Kommune. Over 800 medarbejdere fra skolen er samlet for at høste ny viden og få inspiration. Deltagerne kan blandt andet afprøve et interaktivt computerbord med læringsspil. Det er de medier, børnene lever i dag, og det er de medier, som børnene også i fremtiden kommer til at agere i, og det er det, de selv, for børnene er det jo bare fuldstændig naturligt, at sådan er verden skruet sammen. Så det er både nødvendigt og helt naturligt for børnene. Så jo, det må være en helt normal del af undervisningen, at man bruger digitale midler. Flytte rundt på den her vinkelmåler, flytte rundt på den, ligesom i virkeligheden, var jeg lige ved at sige. Når eleverne laver matematik på internettet, får de forskellige opgaver alt efter deres niveau. Det giver variation, når de træner tabeller, division eller lignende. Det er noget af det der bare er træning, bliver gjort lidt nemmere og lidt sjovere også måske for eleverne, fordi de også er vant til at sidde foran en computerskærm, og det er enormt nemt at gå ind og se deres statistikker og se, om de har en ting, som de slet ikke helt har fanget, og om det er noget, de har fuldstændig styr på og sådan nogle ting. Så der sker mere og mere på den front, og det er jo klart, at... Sociale medier og elevernes mobiltelefoner bør bruges i undervisningen. På Dronninggårdskolen i Holte har elever lavet en årsplan historie på YouTube. Altså, der går ikke noget af en som lærer, hvis man prøver nogle ting af, som måske ikke lige har det samme afkast, som man ellers har været vant til i mange år. Tværtimod vil man vinde noget hos eleverne, man vil vinde noget kontakt og noget... Ja, en lidt mere moderne tilgang til det, det fordrer... åbning af læringspotentialer hos eleverne.